from ska. Oh, den heavier song right this one. Oh, din ankle. Hvad er det? Vent, jeg får minuspoeng, hvis jeg ikke gætter. Jeg har den. Og så er du rigtig langt. Minigun. Sådan, Signe! Nu skal vi i gang med den store Fortnite Gun Sound Challenge. Det er Sigge, og det er Versinger, der altså skal konkurrere i, hvem der kender lydene fra alle Fortnite Guns bedst. Når man kender svaret til den her lyd, så handler det simpelthen bare om at botte dem. Okay? Hvis man buster sig ind og ikke kender svaret, så får man altså et minuspoint. Okay, gutterne. Nu er det med at spidse ører. Her kommer den første lyd. Sigge! Assault rifle. Burst assault rifle. Vi er lige startet, og du har minus 1 point, Sigge. Det er forkert! Det er netop en dual Beretta. Men lad os se, om du kan redeeme dig selv. Spids ørerne. Jeg tror faktisk, det var Sigge, der var hurtigst igen her. Det tror jeg faktisk også. Sigge? Handcannon. Det er nemlig en handcannon! Sådan! Altså, hvis ikke du havde haft minus 1 point, så ville det være rigtig flot at sige, at du havde 1 point. Men nu står det faktisk 0-0. Ja, 0-0. Oh, er I klar? Ja. Versinger! En silent pistol. Det er rigtigt! En silent pistol eller en suppressed pistol, som den også hedder. Men den er godkendt. Okay, I får den næste lyd. Versinger! Det er en silent SMG. Er I klar? Fingeren på aftrækkeren? Mm. Eller maven. En skar. Det er en heavy assault rifle. Wow, det er en AK! Nå, det er en AK, som ikke er burst. Okay, ja. Nå, ja, det er jo rigtigt. Det er bare lang tid siden, den har været i spillet. Det er derfor. Det er derfor, jeg ikke lige kunne genkende den. Ja, det er derfor. Det går stærkt. Sigge, jeg tror, det var dig først. Det er en, hvad hedder det, Famas. Det er en Famas, en burst Famas. Det er korrekt. Okay, der kommer en lyd mere her. Varsinger! Det lyder lidt kvæl, den der gris. Det var bare så meget min gris. Er I okay, Nero? Jeg trykker lidt foran på den. ja, nu er jeg næsten ved at blive i tvivl. Men, altså, jeg gætter på, at det er, at det er, en, det er en shotgun. Yeah. En pump shotgun. Sådan, Versinger. Ja. Kommer en lyd mere her. Hvad var det? Versinger, hvad var det, vi lyttede til her? En heavy sniper. Altså, det er, jo for, er den for nem for dig, den her quiz, eller hvad? Ja. Det er rigtigt. Det står altså 3-1 nu. Så nu kommer den næste gun-lyd. Jeg kan se freestyler lidt der. Det er spændt på, hvordan det går, men lyt! Hvem var det? Jeg tror, det var Sigge. Ja, han er også bagud, så lad os ham, lade ham på den. Hvad er det, vi hører her, Sigge? Vi har en tactical shotgun. Sådan! Det er I får en lyd mere her. Ja. Versinger, hvad er det, vi hører her? Jeg gætter på, at det er en LMG. Det er forkert, Versinger. Sigge, vil du komme med et bud? Hvad var det, vi hørte her? Hvad kan jeg skyde så hurtigt? Er det den der, du sætter dig op i? En turret? Det kan Nej. En turret. Er det turret? Nej, jeg har faktisk snydt jer en lille smule. Det er faktisk en gun fra Counter-Strike, ja. Det til her. Det er AK-47 fra Counter-Strike. Men jeg gætter den, det var AK. Ved du hvad? Jeg synes ikke, du får et minuspoint, for det er lidt en tricky en. Men jeg kan heller ikke give dig et point for den. Det står 3-2 til Versinger nu. Så Sigge, det er altså, nu er det altså værd at være op over, hvis du skal få chancen for at vinde. Så I får den næste gunlyd her. Jeg er klar. Er du klar? Sigge! Jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder. Hvad er det, vi hører? Det er jo et godt spørsmål. Jamen, du skal jo ikke bare stande, hvis ikke du er klar, Sigge. Ja, det er sgu da fucking dumt. Nej, Sigge, det er lige for dumt. Men jeg får minuspoint, hvis jeg ikke gætter. Jeg har den. Og så er du rigtig langt. Minigun. Sådan, Sigge! Vi går videre til den næste. Nej, den ved jeg, hvad er. Versinger, hvad er det?
En granatlauncher. Ja, men det er for nemt, jo. Så nu er det altså alt eller intet, Sigge. Værsinger har 4 point, du har 3 point. Det vil sige, hvis du svarer forkert, eller hvis Værsinger svarer rigtigt, så er spillet slut. Så sigter jeg lige imens. Sigge! Det er en impulsgranat. Det er en impulsgranat! Ej, fordi den elsker jeg. Jeg elsker impuls. Det står altså 4-4, så det vil sige, at vi skal ud af det sidste og altafgørende spørgsmål for sejren i den store Fortnite Gun Sound Challenge. Så det er altså alt eller intet her. Er I klar? Ja. Det er nu, I får den aller sidste lyd. Hvordan hørte du det så tidligt? Det er en diskogranat! Ja, det er en diskogranat! Så det er en masse. Du kan høre, når den popper, hvad? Godt arbejde. Ej, vær så godt, du har vundet! Min pludselig er sådan trykket rigtig svært og sådan noget. Han kan bare lave det. Han kan bare mase den. Tak fordi I så med i Ultra Gaming's store Fortnite Gun Sound Challenge. Tillykke med sejren, vær så godt. Tak fordi du ville være med i dag. Vi ses! Nederen. Jeg tabte. Husk at abonnere på kanalen. Og klik her for at se mere Ultra Gaming.